Så for satan. Så er vi tilbage igen. 20 sub special. Ja, jeg tænkte lang tid over, hvad jeg skulle lave. Jeg tænkte, det skulle symbolisere noget med 20 subs. Tallet 20. Så jeg tænkte lidt. 20 divideret med 20. Det er en challenge. En ekstrem challenge har jeg tænkt mig at lave. Jeg kan også lave 2. Okay, men challengen jeg tænkte på at lave var her jeg skal hjem til en ven der hedder et eller andet. Og han kan godt lide chili, så måske vi skulle spise noget chili dernede. Så ja, vi skal jo egentlig også celebrate. Jeg har brugt nogle balloner. Nå, men ned igen. Okay, men det på grund af det 20 sub special, så tænkte vi, at vi lige kunne spise noget spicy stuff. Så lige her foran os har vi 4 chilis, og så har vi nogle dudes med her. Det her er Michael, og det er Ken, og det er Bobby. Så ja, og vi har også noget mælk og nogle poser, så vi er klar til det her. Så vil du starte, jeg husker, hvad det hedder? Bobby. Det er nogle ret spicy chilier, som der så er puttet over med en ret spicy pis, som der så er lavet ovenpå. Ja, det er flot at se, man kan se. Her er de lidt close-up. Tag en hver. Tag en hver. Fuck, man. Jeg har sjovt nok noget mælk her. Okay. 3, 2, 1. Nu. Oh god. Ja, godt drinks hertil. Man kan mærke det lidt over det hele, vil jeg sige. Sådan, gør det lidt ud af ørerne. Så jeg tror, det rammes lidt systemet måske. Oh. Ja, okay, det var det Har du allerede kastet op? Okay, ja, altså... Jeg skal lave en tal for mig, vel, fordi så dør. Spurt. Jeg skal ikke engang. Det går aldrig igen, det her lort. Jeg håber, at mælk, det smager godt. Ja, det gør det faktisk. Hold kæft, mand. Har du godt igen? Ja. Ja, hvor du ikke nok af den her nede. Det går spændende. Det er godt. Bare tag lidt i gang. Bare hold den i munden, Asger. Her med. Det er det vejen. Jeg kan godt lide den her mælk nu. Jeg synes aldrig, at mælk har smagt så godt før. Prøv at se ham her. Han er bedst, når seriøst. Seriøst. Ja, easy challenge. Min nipples blev lidt stiv, men så simpelt. Det er du fucking dårligt. Okay, jeg synes faktisk, den her pose der. Jeg tror, der er sådan, får lov til at beholde den der pose. Ej, nu synes jeg, den er ved at forsvinde lidt. Hvad snakker jeg om? Jeg har en fucking dårlig kveld, mand. Ja, vil du have en bamse? En hvid bamse. Nej, Ask. Hov. Ej, det var godt, Asger. Så skal vi lige se det. Nej, husk det. Hvad fanden? Asger, Sæt det der på, når vi... Nå, jeg tror vist, at det var nok chili for i dag. Ja, det var challengen. Gik af helvedes til, mand. Lasse har det fint. Asger græder ikke. Sådan der. Se kameraet spil. Right. Kom så vel. Ja, det er jo Faster than my